og så reagerer den på, og så tager jeg hånden op. Lidt som hvis man rækker hånden op i en time, sådan almindeligt. Se. Så. Der kommer der... Så har jeg eller noget at sige. Så det har været super sjovt. Jeg er jo tvunget til at kommunikere gennem computer. Vi kender lige den her Nora først. Og så tager vi omkring 200 billeder af mig først, så den får noget, så den kan genkende mig. Så tager vi 200 billeder af Christine. Yes. Og så siger vi train model. Det her med at få lidt mere indblik i, hvordan computeren fungerer, og det her med at kunne kode. Det synes jeg er virkelig interessant at se, fordi det er jo noget, vi alle sammen bruger, det her der. Så burde den være trænet til at kunne genkende, om det er mig eller Christine, der sidder inde i billedet. Og det kan man også tydeligt se hernede, at nu er det 99% Christine, der sidder inde, fordi jeg har stadig hernede på skulder. Og nu er det så 100% mig. Og så hvis vi begge to kommer ind, så kan man jo... Så burde den dele sig 50-50. Altså, jeg havde ikke tænkt på datalogi som en mulighed før. Så det er jo meget fedt, at det nu er med i mixen. Og så registrerer den, at nu sidder jeg sådan almindeligt. Og så fortæller den mig, når den mener, at jeg har hånden op. Og så reagerer den på, og så tager jeg hånden op. Det bekræfter mig i hvert fald i, at jeg synes, det er interessant og spændende.